Ja, det der tager vi. Rigtig, Chris, rigtig. Ja, og det ser heller ikke helt godt ud. Nej, det er sygt, det er jo Kom, dødt træ. Chris nu. Nej, det er jo bare det. Nej, det er ikke. Nej, det er sjovt. Kom. Chris. Lidt mindre. Nej, Chris, det der. Det står perfekt. Ja, det kan godt være, det står perfekt, men for først med nu, ikke? For det andet, så var en lige der. Vi går lidt længere ind. Okay, vi går længere ind. Skal vi også finde den? Hvad var det, vi var henne? Ja, det er lianer. Det er Tarzans. Prøv at se, om vi kravler op. Jeg holder øksen, Chris. Ej, det er cool. Øj. Han er så stor. Det gør du ikke. Rambo. Ja, altså ikke lige hvis det der øksehoved lige pludselig skulle falde af. Prøv at se, jeg finder også, man får træer. Ja, det der. Det kan vi også. Også flere. Det der, det er dødt. Ja. Hvad er det, Thomas? Nej. Nej, det her, det er også dødt. Ej, det er for farligt, for stort. Det er det ikke. Det der, det er altså dødt, Chris. Det der. Det der. Det er dødt. Nej, der er svært i toppen. Rigtig træer op i toppen. Jeg er ikke så glad for. Ja, er du gået ind i den spindstøvelse, mand? Okay. Ej, vi går lidt længere ind. Så, vi går over uren. Ej, det er farligt, det er det. Hvad er det der for noget? Det er